Jeg hedder Chris Palmgren, jeg er fra Danmark. Jeg er sindssygt glad for at onanere. Og en dag blev jeg ekstra glad, for jeg fandt ud af, at der var en knude på min testikel. Det var kræft, og jeg blev helbredt ret hurtigt. Jeg er ikke flov over at onanere, da jeg synes, det er det mest naturlige i verden. Hvad med dig? Hvordan har du det med det?